Inden du åbner der, skal du filme mig, så jeg viser, hvordan den ligger. Er kameraet tændt? Det er tændt, hvis det viser ikke særlig godt. Okay, prøv at... Gutter. Gutter er så fuld her i Rom, at han ligger så på gulvet. Nu skal jeg vise, hvordan han ligger. Ligger han sådan nu? Ja, jeg kan filme det. Ej. Hvor er det smadret. Gunnar. Ja. Sov ligger på badet, altså. Gunnar. Hvad? Jeg siger noget med personlige hypnomider. Gunnar. Ja. Det er så i min seng. Jo, Gunnar, løft benene. Kom, Gunnar. Hvor er han sidder henne i sådan en russer eller sådan noget? Det skal lige. Nå, der er så lidt for frik, det der. Kom på døren. Kom på døren. Jeg lægger lige ind i sengen, du er syg at ligge her. Ja. Skal du bare der med? Nej, så kom på. Så er det ikke, hvis du får lov til at ligge herinde. Kom, Gunnar. Skal jeg tage ham, eller hvad? Vil du sove herude? Nej. Du ser så fremt. Gunnar. Gunnar? Skal Gunnar? Skal Gunnar Jeg har 5 sekunder på dig i en seng. Jamen, det kan jeg også. Så kom her. Kom, Gunnar, prøv at række. Prøv at række din højre hånd foran. Kom, kommer sådan en anden. Kom. Kom, Gunnar. Så ind i sengen. Wow. Bare det. And this was the ending of Gunnar's sleep and Magnus. Altså mig. Og vi har Morten som viden. Og Kim, det her så. Og Kim, vi skal overfinde sådan. Vi skal også finde næsen i munden. Yeah. Listen to him sleep. Det er det nok.